Det har jo ramt hårdt, og det har det jo. Normalt har vi jo byfest i den her weekend. Og det er det ikke blevet til i år. Det blev arbejdet under til næste år. Så i år er vi selv, og derfor har vi opflyttet det gale PO, så vi har fået det hele samlet. Og vi havde jo også i vores anlægforening skulle kigge en anden i øjnene og finde ud af, hvad gør vi nu? Det er to års pause. Men vi har da heldigvis besluttet, at vi i år lidt og bevarer den her tradition, så vi holder traktor i dag, får det vinder ind på hos i morgen, og så slutter jeg på 7 ringer ind i morgen 8 ringer og bag og fær og så. Du tænker, vi går ud for, at vi bevarer det her. Og det er jo også egne, at samtidig stadigvæk holder ved. I denne øje er det jo tysk vidtudsrådgivning ved Bavs, i stedet for erantepokale.